Jeg synes jo, det med eftervederlaget kom jeg jo lidt ind i orkanens øje, som man jo sådan nogle gange gør. Og derfor har jeg været meget optaget af at bare komme videre. Kom ud og se, kom ud og få en fornemmelse. Sidste uge var jeg i Kuwait og Irak, og i dag har jeg været i Aalborg. Altså helt ærligt, hvis jeg til herre fru Petersen i Rødding sagde, masseødelæggelsesvåben har aldrig spillet en rolle i den folkelige debat, så ville folk jo tro, at jeg var virkelighedsfjern. Jeg kan give dig et andet eksempel på, hvor jeg er typisk. Hvis der er en politisk modstander, der kommer med en god idé, så vil jeg faktisk tillade mig at sige, at det er en god idé. Det er sikkert også nogen, der synes, at det er mærkeligt.